Men det er i omgivelser som disse her, at min mor er født og opvokset. Vi er nede på Parallelvej i en af baggårdene. Huset eksisterer ikke længere, men det var huset sådan man til dem, der ligger herinde i baggården. Det var her, hun voksede op hos hendes bedsteforældre, Niels og Louise. Mor voksede op hos hendes bedsteforældre. Hun blev simpelthen afleveret af hendes egen mor Solvej, som havde været i byen og var kommet lidt for sent hjem. Jo. Og på det tidspunkt, der var det jo ikke så smart. Så hun blev afleveret hos hendes bedsteforældre, som boede her. Og boede her i 14 år, de første 14 år af hendes liv. Bedstefar var en teglværksarbejder ude på teglværket, og bedstemor var af gammel sømandsslægt fra Norge og hjemmegående. Mor var meget, meget glad for hendes bedsteforældre. Hendes bedstefar lærte hende at læse og skrive og svømme og stå på skøjter og købte blade til hende, Skib og Skræk og Fantomen og Tempo og alle de blade, der var dengang. Og bedstemor var meget religiøst og meget søgende i sin religiøsitet. Så hun slæbte mor med rundt i stort set alle trossamfund, der fandtes på det tidspunkt i Horsens. Det har naturligvis den baggrund for mors stærkt troende sind. Men en af de ting, som hun i hvert fald bed meget mærke i, mor, da hun var barn, det var barmhjertighedsgerningen. Og den bragte mor med sig hele resten af livet. Mor, hun møder min far i København, og han var maskinmester og sejlede. Hun blev gravid med mig og boede i Stengade på 5. sal og var meget ensom. Min onkel, som kommer her fra Horsens, hentede hende og kørte hende og mig her til Horsens, til Nørrestrandsgade, hvor de boede, og så blev vi her. Heldigvis så kom min far jo så med og over, og vi bosatte os i Nybogade. Min lillebror, han kom så til 18 måneder senere, og men der var for mig sejlerblod i min far, så han tog afsted igen, og han kom faktisk ikke tilbage. Så min mor var alene med mig og min bror i en del år, indtil hun mødte Jørgen, som er far til min søster, og som faktisk også er den, vi har kaldt far resten af vores liv. Vi voksede op i Nybogade, hvor min mor havde købt et lille hus for den erstatning, hun fik efter sin arbejdsskade. Hun havde jo forfærdelig eksem og var multiallergiker, som man ville kalde det i dag. Det var en fantastisk barndom, vi havde deroppe. Nybogade var på daværende tidspunkt en meget lille vej, og det er det jo så stadigvæk, men der var ingen biler. På det tidspunkt, der eksisterede barakkerne over på Østre Allé stadigvæk, og mor gjorde en meget stor dyd af at sige til os, at vi måtte gerne lege med dem over på Østre Allé, fordi dem var der ikke så mange, der ville være sammen med. Det var nemlig dem, man ikke måtte lege med på det tidspunkt. Så jeg er kommet rigtig meget i barakkerne over på Østre Allé, og for så vidt egentlig også i barakkerne nede på Nørretorv, og det var med mors velsignelse, fordi hun jo havde lært hjemme fra hendes bedstemor, at man måtte ikke være fordømmende over for dem, der havde det dårligere end en selv. Det er i hvert fald en af de ting, som mor hun har været meget vedholdende med, at vi skulle lære, det var, at vi måtte ikke fordømme nogen, vi måtte ikke mobbe nogen, og det var så længe før ordet mobbe var blevet moderne, og vi skulle dele de ting, vi havde med de mennesker, der ikke havde så meget. Det har taget meget til mig, og det bruger jeg i dag i mit liv, og i den måde, jeg lever mit liv på. Vi flyttede til Torsted, da det blev moderne at flytte i parcelhus. Det gjorde vi så i 1971, og jeg skiftede skole og kom ud til en dengang meget stor skole. Jeg gik på Kildegadeskole før. Jeg havde det ikke ret godt med at komme i en ny skole, og derude var ordet mobbe så opfundet, for jeg blev mobbet ret så kraftigt. Det resulterede i, at jeg faktisk havde en rigtig dårlig skolegang på det tidspunkt der, og så kom puberteten også. Så de ting, de kulminerede simpelthen i, at jeg var en ret ustyrlig pige, som helst ville være sammen med dem, det var sjovt at være sammen med.
Og dem, det var sjovt at være sammen med, det var selvfølgelig dem, der kunne finde på alle kunstnerne. Så dem var jeg rigtig meget sammen med, indtil min mor en dag sagde, at nu måtte det skulle være nok med at rende rundt og være sammen med dem. Og hun sendte mig på et kort ophold et sted, hvor narkomaner og kriminelle faktisk havde deres gang, hvor jeg kunne se, at hvis ikke jeg vendte om og fandt andre veje, så var det altså der, jeg ville lande. Efter det så kom jeg på efterskole over ved Ringkøbing. Og det var mens jeg var på efterskole, at mor hun så meget, meget pludseligt og uventet blev valgt til Folketinget i 1977. Nu mærker jeg jo ikke så meget til det første år, hvor jeg valgte til Folketinget, fordi jeg boede jo ikke hjemme. Men da jeg flyttede hjem igen i 1978 og i årene frem, der var mors arrangement jo ret så grundligt, og hun involverede sig jo i rigtig, rigtig mange ting, og vi så faktisk ikke ret meget til hende. Hun kom hjem hver weekend, forsøgte hun i hvert fald på, for hun mente jo nok, at hun skulle hjem og lave mad til fryseren, og hun skulle også lige sørge for, at der var vasket tøj. Og det holdt hun jo selvfølgelig ikke til i ret lang tid, fordi sådan et dobbelt arbejde, det kan man ikke. En af de ting, som jeg synes var... Det var selvfølgelig altid spændende at høre om de mennesker, hun mødte, og de ting, hun var med i. Men en af de ting, jeg synes var forfærdelig, og som jeg ved, vi børn, vi synes var rædselsfuldt, det var, når vi gik tur på Strøget i København, eller gik tur på Søndergade i Horsens, hvor folk de vendte sig om og viskede, og er det ikke, og nogle gange stoppede hende på gaden for at snakke med hende. Så vi havde rigtig svært med ikke at have vores mor for os selv i de år, indtil vi alle sammen blev lidt ældre. Mor, hun har jo haft kræft, siden hun var 26 år faktisk, og har levet med den sygdom i de 40 år, der så næsten gik. Hun startede med at få fjernet hele underlivet på grund af kræft, og fik fjernet bryst på grund af kræft, og så satte det sig i knoglerne. Og i 1996 var hun jo så nødt til at stoppe i Europaparlamentet, som hun blev valgt til i 94, fordi det der satte sig i og på knoglerne. Og hun brugte så meget af hendes energi og meget af hendes tid på at give tilbage til folk igen den røde tråd med at tage sig af folk, der ikke har det så godt og ikke selv kan klare det og ikke er ressourcestærke. Så hun engagerede sig ret kraftigt i Kræftens Bekæmpelse og var faktisk en af deres ambassadører i rigtig, rigtig mange år. Mor hun levede med sin sygdom, hun havde sin oppe- og nedture, ligesom jeg tror alle andre med den form for sygdom har. Og da vi nåede frem til 2003, der blev det simpelthen så slemt med sygdommen, den havde stille og roligt ædt sig ind på hende. Så der var ikke så meget mere at komme efter. Og den 8. august klokken 8:30 om morgenen, sad vi sammen på sengen hjemme hos hende i Frederiksgade og blev enige om, at de ventede på hende i himlen alle sammen. Og så kiggede hun på mig og sagde, nu dør jeg, Susan. Og så døde hun meget, meget stille, meget, meget fredeligt, fuldt bevidst og i mine arme hjemme hos sig selv.